her i mandags, der fik jeg en opringning af Philip. Og Philip, han ringede lige til mig og sagde, hey, det er Philip, eller det er min dårlige impression af Philip. Hey, det er Philip. Hey Philip, hvad så? Jeg har en udfordring til dig. Okay. Og jeg tænkte sådan lidt i de der lange pauser, han lavede, fordi han sagde det som flere gange. Jeg tror, han sagde det 3-4 gange til mig. Jeg har en udfordring til dig. Så tænkte sådan lidt, hvad det kunne være. Og så tænkte jeg, åh nej, han vil have mig til at brække ben eller sådan noget til Teen Time. Det er virkelig, han vil have mig til det. Og jeg var sådan lidt, åh nej. Der var ikke nogen logisk forklaring på, hvorfor jeg tænkte, fordi det er som sådan ikke noget, vi har til mål. At der er et eller andet, der skal brække benet. Okay, det har vi måske nogle gange. Men ellers, altså, jeg tænkte bare, åh nej, det er sikkert det. Og så sagde han bagefter, kunne du tænke dig at tale på søndag? Og så blev jeg sådan lidt lettet, uden jeg tænker over det, fordi det var sådan lidt, det er bare det. Jamen, det kan jeg da sagtens. Sure. Så jeg endte med, og så sagde jeg bare, ja, det kan blive spændende, og vi snakkede sådan lidt, og han sagde sådan, du skal nok blive formodet og alt det der. Og jeg var sådan lidt, ja, og så sagde vi hej, og det var den opkald. Og det gik nok 10 sekunder efter, jeg gik op for mig, hvad det var, jeg sagde ja til. For det var sådan lidt, mit ansigtsudtryk, det var sådan udenbart sådan her. Hov, jeg skal bare tale. Og nu står jeg her. Så ja. Men ja. Som sagt, jeg oplever, at jeg skal dele noget mere. Som jeg ved, at der er mange af jer, som står i en situation, som tænker, det her, det er bare ikke fedt. Der er mange af jer, der står i en situation, som tænker, det her, det kan ikke til at holde ud. Eller kommer til at stå i en situation. Det kan være, at du står lige nu på en perfekt situation, hvor alt er bare godt og så videre, og du tænker, jeg er bare perfekt. I don't know. Men jeg vil gerne sige til jer, som oplever den her situation, hvor det bare ikke er særlig godt. Jeg har bare noget enkelt, virkelig enkelt. Og det er noget, som vi egentlig godt ved, men vi tænker ikke over det. Det er rigtig, rigtig simpelt. Det er rigtig, rigtig simpelt. Er I klar på at høre det? Okay. Gud er god. Gud er god. Prøv lige at sige det sammen med mig. Gud er god. Godt. Når jeg laver sådan en håndtegn her, så jeg kommer til at sige det rigtig mange gange, og I skal sige det sammen med mig, som jeg laver den her tale. Er I med på det? Godt så. Alright. Nu siger jeg nogle grunde til, hvorfor jeg synes, Gud er god. Er I med? Okay. Gud er god, fordi han elskede verden så meget, at han gav sin søn, sin enebårne søn, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Johannes 3:16. Det kender vi godt. Det, jeg synes, der er fedt, det er, at enhver kan blive frelst. Enhver kan blive frelst. Jeg synes, Gud er god, fordi han siger, at enhver kan blive frelst. Ikke nogen bestemte type mennesker. Det er ikke sådan, at Gud skaber en bestemt... Det er ikke sådan, at Gud skaber Claus eller et eller andet, ikke? Og siger, ved du hvad, mit formål med dig, det er, at du skal brænde op i helvede. Det passer overhovedet ikke. Gud har et formål med dig. Lige meget hvem du er. Det er rigtig fedt, fordi at jeg har en kammerat fra Japan, jeg har snakket med de sidste halve år. Og vi har snakket lidt sammen og så videre, også om tro og så videre. Og faktisk er det sådan, her i nat, så fik jeg en besked fra ham. Jeg kunne ikke sådan rigtig sove, så jeg tændte lige på mobil, og så fik jeg sådan lige en besked med ham. Og der stod, og der han skrev til mig, på engelsk. Hej John, bare lige så du ved det, jeg har besluttet, at jeg gerne vil følge Jesus, og jeg gerne vil leve for ham. Så som sagt, Gud kan frelse enhver. Din studiekammerat, din kollega, din nabo, whatever, tag handling i det. Gud kan frelse enhver. Amen. Okay. Gud er god, fordi han ved, hvilke planer han har lagt for os. Planer om lykke, ikke om ulykke, om at give os et fremtid og et håb. Jeremias 29:11. Han vil give os et fremtid og et håb. Jeg er fuldstændig ligeglad med, hvem du er. Om du så er 87 år gammel, Gud vil give dig et fremtid og et håb. Om du har en dødelig sygdom eller whatever, Gud vil give dig et fremtid og et håb. Gud vil give den her menighed et fremtid og et håb. Amen. For Gud er god. Amen. Alright. Gud er god. Okay. Gud er god.
For selvom jeg går i mørkets dal, frygter jeg intet ondt, for han er hos mig. Hans stok og hans stav er min tryg. Selvom jeg går i mørkets dal, Salmerne 23. Selvom jeg går i mørkets dal. Jeg har mange forbilleder i mit liv. Rigtig mange forbilleder. Og to af dem har Nick til fornavn. Den ene, ham kender vi godt, det er Nick Hansen. Jeg synes bare, han ikke er så. Jeg sidder med at være næsten hver eneste dag, og jeg synes bare, han er så fantastisk at sidde sammen med. Jeg kender ikke nogen andre, der har så stort et ordforråd, som han har. Det er helt vildt. Det er helt vildt. Altså, det er bare sådan, hvad hedder det ord, hvor man ikke kender noget, man rigtig kender til, men ikke kender noget om det. Det hedder dufolidut eller sådan noget, ikke? Og man siger, ja, okay. Ja. Men det er nok også derfor, han er tolk. Det ved jeg ikke. Men ja. Men der er også en anden person. Og I kender nok ikke til hans navn. Han hedder Nick Vujicic. Der er nogen af jer, der kender nok. Altså navnet lyder måske ikke så bekendt, men mange af jer kender ham nok, fordi han har været med i Oprah og så videre. Han er en person, der er født uden arme og ben, men han elsker Jesus. Og hvis der er nogen, der går igennem en storm, så er det ham. Jeg hører ham næsten, jeg prøver på at høre ham eneste dag, for han har sådan nogle 20-minute daily clips. Og det er sådan, og der snakker han meget omkring det der med, altså bare det der med, når man skal op af en trappe eller sådan noget, det er en sindssyg udfordring, for han har ikke nogen arme og ben. Men han siger bare hele tiden sådan, this reminds me of a Bible verse. Det minder mig om et bibelvers. Eller det minder om, hvor god Gud er, fordi han bærer mig, ligesom han bærer sig kors og så videre. Ikke? Han bor meget, han tænker meget på Jesus, for den Gud, hvor god Gud er, og taler hele tiden opmuntrende ord. Og jeg kan sige dig noget, det er så fedt. Jeg kan i hvert fald anbefale at høre ham. Han rejser verden rundt og taler til præsidenter og tusindvis af mennesker og forretningsfolk og så videre. Han har ikke nogen arme og ben. Altså. Og hvis der er nogen, der går gennem storm, så er det ham. Men ja, så med det kan jeg sige, at selv når det ser sort ud, så er han med os. Amen. Okay. Gud er god. For når vi beder, så skal der gives os. Når vi søger, så skal vi finde. Når vi banker på, så skal der lukkes op for enhver, som beder for. Den som søger, finder. Og den, som banker på, lukkes der op for. Matteus 7, vers 7-8. Hvor er det fedt at have en Gud, som giver os, hvad vi beder for. Det, vi beder om. Jeg ved, at den her kirke kommer til at eksplodere snart. Fordi vi er så åndsfyldte, og vi har så meget at bringe ud til hele den her by her. Og jeg ved, at når jeg beder Gud, giv mig nogle nye teknikere. Gud, giv mig nogle nye folk i lovsangsbandet. Gud, jeg vil have, at den her kirke bare skal fyldes op med folk, som bare elsker dig, og vil leve for dig og brænde for dig. Og bare, at det må være punktet, at Kristus er i centrum. Så ved jeg, at Gud vil gøre noget omkring det. Han vil gøre noget ved det. Amen. Fordi Gud er ikke bare en Gud, som... Han er ikke bare en Gud, som tager imod kærlighed. Han er ikke bare en Gud, som giver kærlighed, for Gud er kærlighed. For det er sådan, at Gud er god. Fordi Gud er kærlighed, og den, der bliver i kærligheden, bliver i Gud, og Gud bliver i ham. 1. Johannes 4, vers 16. En Gud, der elsker os. En Gud, der kan lade være med at elske os. Det er da en god Gud, er det ikke det? Amen! Så Gud... Han er bare så fantastisk, altså. Vi har en Gud, som elsker os. Som ikke kan lade være med at elske os. Og jeg ved godt, nu har jeg nævnt en hel masse ting, og det er rimelig bredt, men det er fordi, at Guds godhed kan ikke simplificeres. Det kan ikke simplificeres. Og jeg ved, at alle os her i dag, vi har et eller andet, som vi kan sige, at Gud er god for. Et eller andet, vi har oplevet i vores liv. Er det ikke sandt? Og grund til, at jeg nævner så en masse forskellige ting, det her får jeg også at få jer lidt til at tænke. For jeg vil gerne have, og jeg vil gerne opmuntre jer til, og opfordre jer til, at når I kommer hjem, når I står, eller bare når I på et tidspunkt, bare lige sæt jer ned, og så bare tænk på, hvad har Gud egentlig gjort for mig? Og skriv ned alle de der fantastiske ting, Gud har gjort for dig, og vær en taknemmelighed for det. Der er sådan en kristen R&B-sang, jeg hører meget, som jeg synes er rigtig fed, den hedder, Learn how to count your blessings, name them one by one, and then tell the world what God has done. Amen. Så bare lige en sidste gang. Okay? Gud er god. Amen.